Og hvad har vi sat os ud i her? Det er en rallycrosser. Den regerende Danmarksmester. Okay. Og vi skal så ud og se, om vi kan give lidt gas her på Ørndalsbanen. Jamen det skulle være mulighed for. Ja, må ikke. Kommer til at gå lige stak som dag, og rejse rundt den golf der. Så kan jeg gå noget kun stærkere. Plus, okay. Vi kører også lige ud i chikaneren her. Så for sig. Jamen det ser jeg frem til.